ved, man har en målmand, som er bundslid bag sig, så kan man også måske tillade sig at tage lidt flere chancer. Så kom scoringen, Marie-Louise Christensen til 1-0. Lidt tilfældig scoring, synes jeg, Mathias. Ja, det ligner sgu det. Det er jo egentlig en høj brand, som ryger ud, og de er jo nærmest tre, der prøver at komme ind til den samtidig. Og så er det Marie-Louise Christensen, som med en lang stav kommer ind og får prikket den højt i målen. Det er desværre for Frederikshavn, Sarah Wilster, den unge bak, som måske står i sin første finale, til at komme til. Hvor er det godt spillet! Det er fantastisk godt spillet! Flot mål! Og det er faktisk netop de tre ældre. Først Karoline Christoffersen spiller den ned. Michelle Køsen bevæger sig ud for at fat i den. Spiller rundt aflige af første gang til Laura de Vries. Det er jo lige efter floorballens ABC. Flot mål! Og det er jo noget af en knuser for Frederikshavn. To mål på ingen tid. Så går det stærkt den anden vej. Det er en hurtig omstilling, Laura de Vries, der kører den op. Spiller Karoline Christoffersen. Og faktisk ind i den højt i målet. Over den liggende. Det er altså selv på Stine Mosler. Det er, hun laver en god redning. Ja, fantastisk redning. Men hun får heller ikke så meget hjælp. Det er ligesom om, at lige så snart Karoline Christoffersen får den aflevering, så prøv at se, bakkerne, de løber ikke med jer. Og så når hun endelig får afslutningen, så løber de bare og står og kigger på hende. Der tror jeg måske godt, at Stine Moselund kunne have tænkt sig, at... Og nu har de alle tre S'er ind. Det er Amalie Thomsen med en vigtig brydning på, med en torp der. Og så er de fuldtændig fra Frederikshavn. God aflevering! Det er fantastisk flot mål, det der! Høj klasse! På højre side til Karoline Christoffersen, som med en knivskarp aflevering ligger den på tværs. Og så står Marie-Louise Christensen og kan spille. Det er jo igen lige efter floorballs ABC, hvordan du spiller et forsvar og forflytter keeperen fra side til side. Det er interessant at se Michelle Knudsen, inden Marie-Louise Knudsen overhovedet skyder, så jubler hun. Hun jubler inden der næsten er... Farligt boldtab, og så står det 5-0. Det er super ærgerligt for Frederikshavn, de har der på ben. Marie Andersen, ja. Det er super ærgerligt. Super ærgerligt, men igen, det er også flot brudt. Det er flot brudt. Hun ser ikke Katrine Andersen Helle Grønbøk lå helt fri til en afslutning. Og den tværpasning kommet. Der kom et mål. I stedet for kommer der tilsvarende, og så scorer hun. Satsningen lykkedes. Vi ser målet her igen. Det er heldigt, måske kommer det af. Den kommer det af. Det er en god pasning. Men ja, det ser jo